Velkommen til Vadskjær Forlags julekalender, hvor der hver dag hele december vil vente en ny litterær oplevelse. I dag er det den 22. december, og vi præsenterer bogen om dig og mig, der er lavet som en introduktion til børn om de mange identiteter, vi hver især har. Bogen er andet bind i børnebogserien, der fokuserer på tolerancekultur. Første bog i serien er Line får en mango. 1% af salget af bogen om dig og mig doneres til Børnecancerfonden. Denne lille søde børnebog introducerer på fineste vis emner som race, køn, seksuel orientering og religion, og er designet til at give børn mulighed for at finde sig selv på hver side. Håbet er, at bogen vil kunne øge selvtilliden og selvrespekten hos børn, der er en del af en identitetsminoritet, samt øge forståelsen hos dem, som ikke er det. Teksten er skrevet i rim og er suppleret af smukke og detaljerede illustrationer, der understøtter dialogen mellem barn og voksne om de identiteter, der er repræsenteret i bogen. Du kan få adgang til bogen om dig og mig på e-bog og lydbog ved at følge linket under videoen. Her vil der også være en rabatkode, så du kan få et godt tilbud på bogen om dig og mig. Vi ses i morgen, hvor der vil være endnu en spændende overraskelse til jer. Hvis I vil være sikre på ikke at gå glip af julekalenderens skønne overraskelser, kan I subscribe til kanalen. I må også meget gerne dele denne video med venner og andre litteraturinteresserede. Bliv hængende og hør et uddrag af bogen om dig og mig. Læservejledning. Velkommen til bogen om dig og mig. En introduktion til mangfoldighed. Denne bog tager dig og dit barn med på en rundtur i mangfoldigheden af identiteter, der eksisterer ikke blot i verden, men også i os selv. Mens du navigerer på siderne, skal du bruge tid på at finde mangfoldigheden i teksten og illustrationerne og hjælpe børn med at begynde at forstå de måder, de identificerer sig på. Det kan være nyttigt at forklare, hvad identiteter er. Identiteter er de ting, der gør dig til dig. For eksempel har du en alder, et køn, et hjemland og meget mere. Det er dine identiteter, og denne bog vil hjælpe dig med at forstå dem bedre. Mens du lytter til bogen, kan du spørge børnene på hver side. Er der nogen som dig på denne side? Hvordan identificerer du dig? Kender du børn som dem på denne side? Kender du børn med identiteter, der ligner din? Eller er forskellige fra din? Hvad synes du om denne identitet? Efter at have hørt bogen, kan du deltage i mere komplekse diskussioner. Hvad er dine identiteter? Alder? Handicap? Religion? Etnicitet? Køn? Hvor du født? Andre identiteter? Hvad er dine yndlingsidentiteter? Hvilke identiteter giver dig styrke og får dig til at føle dig speciel? Har nogle af dine identiteter gjort tingene sværere? Har du bemærket, at folk bliver behandlet bedre eller dårligere på grund af deres identitet? Hvordan får det dig til at føle? Tak, fordi du udforsker identiteter med os.